Og nu er jeg en lille og ensom lemur på en tømmerflod. Kommer der ikke snart nogen og hjælper mig? Hjælp! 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 Hold mig op! Okay. Tak. Hvad er dit navn? Hej, mit navn er Boki. Hvad er dit navn? Mit navn er Soki. IGI er det 16. Else. Ligesom i Boki og i Soki. Det er sådan et sejt. Så er det sej Else på et navn. Ja, du har ret. Ja, nu kan vi komme op på land. Ja, du har ret. Og hvad er det her for noget? Det ved jeg ikke. Hvad tror du? Tror du, der er mange kødæder på denne? Det kan godt være. Er der nogen, der kommer og hjælper os eller noget? Hov, hvad laver I her? Det er de fortabte venner /fjenders ø. Er I venner /fjender? Ja, det er vi faktisk. Vi er venner. Lad være med at se sådan på mig, okay? Jeg hader det her. I er mine største fjender indtil videre, fordi I er på denne ø. På dem, mine små bosser. Vi klogede dem. Jeg hader jer. Nu er det min tur til at gå på til angreb mod jer. Hjælp mig! Okay. Tænker du kun på... Hvor står du og røder os? Tænker du kun på altså, på at blive reddet? Det her, det er en udfordring om liv og død, okay? Jeg tænker faktisk kun på at blive reddet. Jamen, hvad så med liv og død? Og mener liv eller død? Tager du det ikke alvorligt, eller hvad? Jeg er ikke din ven, hvis du ikke tager det alvorligt. Hey, du tænker kun på alvor. Hvad med lidt sjov? Der er ikke tid til sjov nu. Nå, men så skal vi ikke være venner. Okay. Så, rul ned på tømmerfloden. Nej, det kan du selv. Nyt dig! Haha! Åh nej! Jeg kan ikke komme op. Kom tilbage! Hvordan skulle jeg dog det? Ja, jeg kom tilbage. Skal vi være igen? Nej. Flyt dig. Hvorfor? Flyt dig, eller jeg æder dig. Okay. Og nu kommer mit sang. Hvad laver du? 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 Jeg prøver faktisk at ignorere dig. Jeg prøver faktisk at ignorere dig. Hvorfor dog det? Hvor kom du og svar mig nu? Hvorfor dog det? Kom du og svar mig nu? Jeg gider ikke.
ikke, jeg gider ikke mere. Jeg gider ikke mere. Slut! Jamen, min sang er jo ikke færdig endnu. Og hvad så? Skrid dog med dig. Hvorfor? Eller jeg æder dig. Husk det ned. Jeg er en trussel for dig. Okay. Husk nu, det er de fortabte venner. /fjenders ø. Fortabt. Haha. Understreg. Fortabt. Haha. Du kommer aldrig fra det, hvis du ikke kommer med nu. Jeg gider ikke med dig, din tøsedreng. Okay, så bliver det her. Jeg drukner! Endelig er han væk. Jo, der kommer tømmerfloden jo. Nu er det jo bare min. Hov, nu er solen jo stået op. Jeg ved, hvor han bliver af. Ham der muren, ham der, hvad hedder han nu? Bogi. Ja, han hed Bogi. Mit navn var meget sejren. Men i det mindste er jeg ikke fortabt på den fortabte, for de fortabte venner, eller /fjenders ø. Nej, jeg er fortabt, hvis jeg går tilbage. Fik noget lort. Hvad sker der for den? Fik noget lort. Hvad skal jeg dog gøre nu? Jeg tror måske, jeg kan svømme nu. Jeg drukner! Hvad sker der for ham? Aha, nu er den tilbage på de fortabte venner. Eller /fjenders ø. Nej, nu er jeg fortabt. Hvad skal der dog ske med mig? Jeg ved det ikke. Nå, men se med i næste afsnit af de fortabte venner /fjenders ø.